Ja, Robert Skov, det er lige præcis her, vi gerne vil have vinde. Sådan! Robert Skov! Vavre. Og han scorer! Lige præcis! Og så er kommet med i løb. En indlæg! Og så han der Kondrup! Med første scoring for FC København. Fischer sætter i den grad aftryk på den her kamp. Gør det til 2-0. Der bliver indskiftet til stedet for Gjelland. Det er godt tryk af Vavro! Kenneth Kodro til bolden. Det går i mål. Det er godt nok ikke sikkert. De tæller lige meget. Op på Thomsen, der kommer ind og trykker centralt. Thomsen, en døje! En døje til en døje! Fischer med hjørnesparken ligger rigtig fint. Og det er en hovedstød fra en døje!